Hej så alle sammen og velkommen til mit Smart Home. I dag skal vi tage et kig på, hvad der er nyt i Home Assistants februar release 2025.2. Hit the intro. Sidste måned lancerede Nabokasa-teamet en backup-system til Home Assistant, som gør det muligt at skedulere ens backups og automatisk backup ens system, hvis man ønsker det. Problemet med det var, at der var ikke så mange customization muligheder i forhold til, hvilken dag man ønsker at backup, hvilket tidsrum man ønsker at backup, og om man ønsker at have encryption på eller ej. Det har de lavet om i februars release, hvor at de under settings for backups har det gjort muligt under schedule at select custom, hvor du kan select forskellige custom dage, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag, hvis man ønsker det. Hvilket tidsrum. Der er et normalt tidsrum, som er default, som Home Assistant teamet har synes, at det er et godt tidspunkt at lave et backup på. Men der kan man også gå ind og lave custom og vælge et bestemt tidsrum, hvis man ønsker det. Udover retention, det er det samme. Der er ikke sket den store ændring der. Under ens locations, hvor man har backups, kan man ind under settings nu turn off encryption. Hvis du allerede har encryption på, så skal du have din encryption key til at decrypte det igen, men udover det, så kan man vælge at fremtidigt skal være ikke encrypted. Nabokasa Cloud er selvfølgelig encrypted altid, fordi de gerne vil have, at din data er secure på deres server. Udover det, så har de addet muligheden for at backup til Google Drive og til OneDrive, og jeg mener også Synology også er en del af det. Så hvis man under ens integrations går ind og adder ens Google Drive, så vil den selvfølgelig dukke op ind under ens system backups. Ønsker man selvfølgelig at gøre det endnu mere vildt, lad os sige, at du ikke har, eller du har supervised version installeret og ønsker at lave en backup, når der er en opdatering eller før en opdatering, så kan du gøre det med automations. De har addet en ny automation, der hedder automatic backup. Den action kan du så bruge til at backup. Men så har de selvfølgelig addet eller reintroduced en feature, som jeg ikke kan vise her, fordi jeg er ikke supervised version, men når man bliver promptet med en backup eller promptet med en update fra Home Assistant, så kan man allernederst, inden man trykker update, er der en toggle, som siger automatisk backup, før man laver en update, hvilket er meget handy, som de så fjernede. Men nu har de reintroduced det. Og udover det, så er der nogle små things, quality of life improvements, at ens backups ikke hedder en masse hash decimaler, navne, whatever, characters, hvad man kan sige, og nu har en proper way of displaying it, så det er lidt mere user-friendly. Der er nemlig kommet rigtige navne til med dato og så videre. Så det er meget lækker quality of life update. Den næste store update, der er kommet, det er på Voice, og her kan jeg ikke rigtig vise noget lokalt, fysisk, for da jeg ikke har Nabokasas Voice Assistant. Men til dem af jer, der har det, så kommer der nogle nye features. Der er en ny broadcast intent, som kan broadcast til alle devices, hvis man ønsker det. Og sige broadcast, maden er klar, hvis man broadcaster til ens børn eller til ens ægtefælle eller whatever. Det er også muligt at sætte termostater nu via Voice. Man nævner bare ens set thermostat, og så hvor mange grader det skal være. Jeg mener, at den er blevet klog nok til at forstå, hvilket rum du befinder dig i, hvis du selvfølgelig har sat den i et bestemt rum, og der er termostat i det samme rum. Ellers så er det en god idé lige at fortælle, hvilket termostat det er. Udover det, så er deres LLMS
language model blevet mere bevidst og kan hente data fra ens kalender. Hvis man ønsker at gøre det selvfølgelig, så giver man access til det, og så kan man hente kalender-updates og spørge Voice Assistant omkring det. Der er også kommet shared history for ens LLM og ens Voice Assistant, så den kan huske, hvis du har sagt noget tidligere, frem for at førhen, hvis du bad den om at slukke Office-lyset, og så du snakkede om andre ting, og du sagde, tænd lyset igen, så ville den ikke kunne forstå det, fordi den ikke vidste, at det var det samme lys, du refererede til. Så det er der også nyt der, hvilket er meget lækkert. Så er der kommet nogle nye integrationer. Jeg kommer til at vise det på skærmen. Jeg lister over integrationerne, der er kommet. Så er der kommet nogle små improvements. Vi kommer ikke til at gennemgå den, men det er nogle små ting til noget Shelly og til noget Home Wizard og nogle andre ting som TP-Link og så videre. Udover det, så er der kommet nogle UI-integrationer, nogle små ting, updates. Nogle ting kan du ikke ændre på UI i UI'et, men skal gøre det gennem YAML i forhold til integrationerne, som man bruger. Det er de begyndt at stille og roligt for på UI, så er der kommet lidt mere improvement i forhold til det. Med det sagt, så skal det siges, at det her det er en beta release, og den rigtige version kommer ud i morgen, onsdag den 5. februar. Det er altid den første onsdag i måneden, hvor der kommer en ny update ud. Og man skal altid tage højde for backwards compatibility til den nye version. Aldrig bare opdatere med det samme. Disclaimer, aldrig opdatere med det samme. Der kommer nogle nye ting ind, som er en god idé, at man lige tjekker op på deres hjemmeside. Der er link i beskrivelsen selvfølgelig under like og subscribe knappen. I forhold til hvad der er backwards compatible og breaking changes og så videre. Så det er vigtigt at tage et kig på det. Men udover det, så er der ikke så meget mere. Jeg vil gerne sige tak, og jeg tror jeg begynder at lave de her update videoer her på Home Assistant en gang om måneden. Så stay tuned for det, hvis man ønsker at høre det, hvad der er ændringer inden updaten overhovedet rammer. Men ja, tak fordi I så med. Vi ses i næste video. Peace.